Greve Michael Ahlefeldt har boet på Egeskov Slot i 25 år. Alligevel er der stadig ting at udforske. Vi er nede på en af avlsgårdene her til Egeskov, som er en af de hemmelige avlsgårde, hvor vi gemmer nogle af vores biler. Og i dag skal Ole, som er vores chefmekaniker her på Egeskov, og jeg starte den her fuldstændig fantastiske, pragtfulde Cadillac op fra 1939. Og det er et stykke tid, siden jeg har kørt. Og det er noget, Ole og jeg vil faktisk gøre en hel del. Vi kalder det arbejde. Og starte de her gamle biler op, for de er de godt af. Og så kører man en tur, og så kører man en lang tur med den, og så går den i stykker, og så ringer jeg til Ole, og Ole kommer og henter mig, og så reparerer vi den. Og så reparerer vi den til sidst så mange gange, at den virker. Det, der jo kan vise jer her, er så spændende, det er, at det er jo en 8-cylindret motor. Et kæmpe motor. Ole, vi skal tjekke olie, vand, dæktryk, kilerem, og så skal jeg huske, hvordan den starter. Du må ikke fortælle mig, så jeg kan huske det. Det er jeg sgu ikke sikker på. Der er vand. Det er vigtigt. Og den står ikke for højt, så skal vi se en gang her. Skulle der være en kilerem hernede? En kilerem? Den er her. Og lige tjekke, at den er stram, og den sidder på plads. Eller så brokker den sig. Oliepinden! Hvor fanden sidder den her? Den kunne jeg jo ikke finde på kongekatalakken forleden, Ole. Den skal... Der er heller ikke nogen for den. Der sidder bare sådan en pind, der kommer op. Og giver du den bare direkte ned i karburatoren? Den får bare lige ned i løgnhalsen der, så. Okay. Og så kører den et øjeblik på den her. Så nu har vi givet den en snap, for det er meget lang tid siden, den har kørt sidst. Der er strøm på, det har vi tjekket. Koblingen i bund, og så throttle, det må være håndgas og starter. Fint. Og så se en gang her, så prøver vi at trykke på starteren og se, hvad der sker. Så. Ja, det er rigtig sjovt at køre. Det er ligesom at sejle i et skib. Der skal jo køres. Det er sådan en, man er involveret hele tiden, når man kører i sådan en gammel bil. Ja, det er man i hvert tilfælde. Og det er jo mange år siden, ikke? 1939. Ja. Så prøv lige mere til rette. Det er ikke fordi, at der er retslør i den. Men sådan er det bare. Altså, du kører med rettet. Du ser også de gamle Gyr og Gokke-film. Der sidder de også sådan her og kører hele tiden med rettet. Og det gør man. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor. Det er fantastisk. Der er mange oplevelser på det levende slot. Håber vi ses på mit Egeskov.